YouTube. Den er tegner her. I dag skal vi simpelthen bare lave en chili. Jeg skal vise jer, hvordan man tegner en chili med farveblyanter. Se, de farveblyanter, jeg bruger her, det er Dervant Studio. Og de ser sådan her ud i selve sættet her. Det er en relativt dyr sæt, så det er ikke noget, I behøver at gå ud og investere i. I kan snil gå ud og købe et farveblyantsæt ude fra Bilka eller et eller andet. Det vigtigste, når man går i gang med at lave en tegning, det er, at man skal have en referencebillede. Og jeg har fundet en referencebillede her på min computer. Og jeg kan simpelthen ikke pointere det nok. Det er yderst, yderst vigtigt at have et eller andet at kigge efter, når man tegner det. Fordi der er rigtig mange mennesker, der tror, at de kan ikke tegne. Men det er faktisk noget sludder. Det de mener, det er, at de kan ikke tegne ud af fri fantasi. Så derfor skal man altid, i starten i hvert fald, have et referencebillede. Og når man så har lavet en tegning ud fra et referencebillede x antal gange, så er man så i stand til at kunne tegne det ud fra hovedet. Nå, lad os så komme i gang. Vi prøver simpelthen at lave en habanero chili. Det første vi gør, det er, at vi tager lige en blyant. Det er en ganske almindelig HB-blyant. Og så prøver vi lige at skitsere selve formen af chilien. Og jeg går simpelthen bare i gang, og det er med lette strøg. Og jeg ved faktisk ikke, om I kan se det op på kameraet her. Fordi at det skal helst være så utydeligt som overhovedet muligt. Det jeg går efter, når jeg tegner en skitse op, det er selve formen, som jeg sådan kan se. Sådan. Og når vi så har skitseret den op, så er vi klar til næste fase. Det er, nu skal vi lægge farve på. Jeg starter simpelthen ud med en mørk farve. Altså den mørkeste her, det er en, den hedder en Copper Beach. Kover Strand. Ja. Men jeg begynder simpelthen bare at lægge farve ind de steder, jeg føler, at der er en skygge her. Og jeg føler for det, at der er noget her. Når man bruger farveblyanter, så er det en god idé at trække og bruge siden af farveblyanten. Hvis du bruger spidsen af farveblyanten, så går du faktisk ind og ødelægger papiret. Du går ind og laver linjer i, som du faktisk ikke kan fjerne. Men hvis du lægger den ned på siden, så kan du altid gå ind og fjerne selve farven igen. Og det er jo helst det, vi skal gøre her. Bare lige lidt her. Det behøver ikke at være så præcis, fordi vi lægger andre farver på ovenpå. Den her del hernede, den kan jeg se på min referencebillede, at den er meget mørkere. Så jeg skifter lige den her mørkebrune her ud med en, skal vi lige se her, en lilla faktisk. Mørk lilla. Stille og rolige bevægelser. Hvis man begynder at krimskramme sig på det, altså sådan, så går det galt. Nu har vi vores basisform. Og vi har stilken her. Den må jeg også lige hellere give noget farve her. Og jeg går ind med den mørkebrune igen. Der hvor jeg vil have skyggerne på den. Sådan. Se, når vi nu har etableret alle de mørke områder, så skal vi så have alle de lyse områder. Og der tager jeg den en rød ind her. Og så laver jeg lige sådan nogle små rinde, der hvor jeg vil have mine lyspunkter, altså der hvor jeg ikke vil have farve i. Det er ligesom, jeg går ind og siger, de her ringe her må jeg ikke gå ind og røre. Sådan. Så har vi den mørke røde. Jeg går ind her og lægger farverne ovenpå de steder, jeg rent faktisk allerede har været. Sådan. Se, så tager vi så en lyser rød. Det er faktisk den samme, vi brugte til at lave de her cirkler med. Og her må man gerne lige køre over farverne, fordi nu skal vi til at fylde resten ud. Og stadigvæk så husker vi på, at vi skal ikke lægge farver ind der, hvor vi har alle de her lyse kanter her. Vi vil gerne lægge ovenpå den røde og den brune. Skifter jeg lige blyant over til en stedler her, fordi den her den er lidt mere klar rød.
Lige nu der kigger jeg slet ikke på min referencebillede. Nu har jeg allerede opbygget den form, jeg vil. Lige nu der går jeg bare ind og leger med de skygger og placerer dem der, hvor jeg gerne vil have dem. Så er vi ved at være færdige med selve det røde. Nu skal vi op og kigge på det grønne. Og det er ligesom før. Jeg maler farver ind over det brune, jeg allerede har lavet. Så kan man se, så skifter den næsten farve. Så har den ikke den samme brune farve, som der var før. Og jeg går lige ind og giver den nogle indhak herinde. Det behøver ikke at være meget. Og så skifter jeg over til en lysere grøn. Det er sådan lidt mere en græsgrøn-agtig halvøj. Og så giver jeg det faktisk det hele. Sådan, så skal vi have lagt en skygge. Jeg kan godt lide at bruge en lilla. Så vi laver en lilla skygge hernede under. Og den her lilla her, der går vi lige ind, og så markerer vi også lige der, hvor vi har det allermørkeste. Bare fordi vi kan. Og så kan man lige tage sine fingre og så lige smøre det lidt sammen her. Det gør jeg ingenting. Og jeg kom til at over mine hvide highlights, som nu ikke er hvide længere. Det er en hvid tus. Og så går vi ind og så. Man kan simpelthen ikke lave fejl med en chili. Eller jo, det kan man godt. Altså man kan jo lave den trekantet. Og det giver ikke meget mening. Og firkantet, nej, det er heller ikke. Den er der heller ikke. Altså, hvis så længe man har formen, så kan man faktisk ikke lave det forkert. Nu vil jeg se jeres chili. Lav en tegning af en chili, send den til mig, og den kommer med i min næste video. Ses næste gang. Bye.